Og jeg er ikke engang sikker på, hvordan det er striber. Det er den her vej rundt? Jeg tror, det er den. Det er fordi, det er sne på, så kan man ikke rigtig se det. Ja. Den vil jeg altså overse. Så går vi til den. Jeg tror bare, jeg kan holde her. Det er den. Den er så tusen over at se. Ja, det er den. Så lige et billede af den. Der er et skilt, kan jeg se derovre, men der står set ikke. Altså, der er... Der er det, du siger, det der bænke, du nåede der. Der er ikke så stor danseplads her, som der var på den bøj. Nej, men måske skulle man, hvis man skal bruge den som dansefamilie, så som Bent sagde, så skulle man måske fjerne og gøre noget i de støjde papirer, ikke? Det bliver også lidt mindre. Det bliver ikke så stor. Nej. Så måske skulle man gøre det, at man lige lavede noget om, at vi stolper. Så vi stolper, der står lidt i vejen nu, ikke? Og, men... og ved du hvad? Må det godt være, at der er plads der, det er også det, jeg har overfaldt her. Må det godt være, at jeg sidder derude. Og der er også nogen, der godt vil have musikken på afstand. Ja. Og der er det rigtig god ting. Men hvis vi bortser fra det med at sidde, så kigger jeg kun på selve pavillonen. Og der står noget der. Der står tyrkisk pavillon. Hvor den røde er bedre. Altså den der i Kalvøt. Ja. Er den bedre, den her? Det synes jeg. Er det den smart, den er sprøjs. Og vi kan måske lave hvor vi laver det røde sag med det røde striber, og så ligesom der her. Men jeg synes, jeg kunne godt lide, at de der trin op af det, eller ikke her. Ja, jeg synes, det er den her. Altså, jeg kan meget godt lide det loft, jeg taget, når man ser den udefra, den her. Ja, så har den det der, at den vil se meget specielt ud. Den ligner sådan en hold kæft bolse. Ja. Så det er sådan noget... Kongen af Danmark. Ja, sådan noget Kongen af Danmark, boys. Ja. Midt i Superkilen. Ja. På Nørrebro. Ja. Så vi tager til USA. Og finder en tyrkisk pavillon. Som ligner Kongen af Danmark, boys. Ja. Og så sætter vi den på Nørrebro. Og det er kongen på Nørrebro. Ja. Jamen, det kan da være lidt sjovt, ikke? Det er ikke så dårligt endda. Jeg ved, nu synes jeg, det er svært. Det mener jeg. Vi har fundet en ballon her i St. Louis, som stammer fra Tyrkiet. Og den er kolossalt flot, det er den altså. Med en kuppel i rød-hvide farver, og kongen af Danmark bolsefarver. Og med draperinger og med en krone på, faktisk. Men den har amerikansk brugt blå, rød og hvide farver. Det er rigtigt. Den er kanonflot. Jeg synes, det er måske lidt for boldjagtigt, det er den, men ja. Vi henter en pavillon i St. Louis, som stammer fra Tyrkiet, som har danske farver. Det er godt blandet. Ja. Den globale pavillon. Den globale blanding. Jeg synes godt nok, det er spændende, det her. Thank you.
Thank you.